Alright. Top G will. What the hell? Come on. Hey. Jamen, så prøver vi. Nu går vi faktisk i gang, ikke også? Du er i Går gang. vi live? Okay, du er i gang. Jamen, jeg er i gang, ja. Jeg har allerede det første achievement i spillet. Okay, sindssygt. Den der chokoladehammer. Chokoladehammeren. Og nu har jeg også stenhammeren. Kan du ikke lige lave en stenhammer til mig? Jo. Er det den nyeste version? Ja. Det tænker jeg. Ham der den anden, han har ikke lige forstået, at det er herinde, det sker. Endnu, men kommer Er han kommet ind i... nej, men altså... Han vil gerne spille, men jeg ved ikke lige, hvorfor han ikke har joinet endnu. By the way, om sådan 30 minutter, tror jeg, så vil jeg gerne spille lidt med min ven på en verden, vi har i Terraria, og så kommer jeg tilbage, hvis jeg kan, selvfølgelig. Ja. Men jeg siger bare, Eternal-serveren, ikke også? Når der spiller nogen på den, jeg ved ikke, om jeg allerede har sagt det, eller om du ved det, men når der er nogen, der spiller på den, så kan serveren ikke lukke, før at de er sådan logget off, altså logget af serveren. Men når de er logget af serveren, så går der først omkring sådan, jeg tror det var 15 minutter, før den rent faktisk lukker. Ellers så var det 5-7 minutter. Så Hvad betyder det? Altså sådan, er det sådan... Altså er det vigtigt for den, at den skal være lukket, når der ikke er nogen, der spiller på den? Altså sådan, bruger man sådan nogle credits op, eller sådan et eller andet, gør man jo ikke, hva'? Men hvad sagde du? Man har ikke sådan nogle credits, man bruger hver gang, at den er åben en time, og så... altså sådan nogle... Nej. Så det er ikke fordi, jeg sådan rigtig skal være meget opmærksom på, at vi skal huske at lukke den, ikke? Eller Nej, overhovedet ikke. Nej. Der. Ja, sådan der. Shit, men vi er tilbage i Minecraft. First join. Siger du det? Det er bare vildt, vi er tilbage i Minecraft. Sådan, jeg ved ikke, hvor mange år det er siden. Det føles godt. Fuck af. Vi er lige til højre, herovre ved træerne, der er ved at blive smadret. Nå, hej. Er det bare sådan nogle random skins, vi har? Jeg har aldrig set det her skin før. Jamen, det er fordi, at ellers så skal du sådan lave et skin, eller downloade en fil til et skin. Væk fra mit træ. Væk. Vi er allerede Slem. begyndt at blive lidt for Jeg har hostile over for hinanden. ret svært her, Oliver. Jamen, må jeg der. gerne få noget sten? Ja, og den der. Og det der. Tak. Her kommer også noget sten over til dig, han vågen. Altså, jeg finder bare noget jern nu. Ej, ellers tak. Jeg kan godt selv få mine egne ting, bare roligt. Men vi kan lige vi godt arbejder I sammen. don't need your charity. Samarbejde er godt. Kommer vi hurtigere Hey, nu i kommer mål han. med... Her. Når han er joinet. Alfred. Kan vi skrive til ham, at... What? Dude! Hey! Det er ikke i Jo, orden. jeg har lige fået level, så han måtte... Nå, men nu er Ja, Alfred. tak for dem. Jeg fik ikke nogen, men Nå, bare kan du roligt, ikke jeg tager lige- ikke nogen af Kan du dine ikke lige ting. følge ham med herover? Kan vi skrive til ham, at han... Kan du skrive det? Okay, prøv at høre. David, ikke mere dræb nu, okay? Det var en engangsting, det der. Okay, fint. Vi skal kunne... behandle hinanden ordentligt der. Men du prøv at lave sådan en rules eller en regel Discord sådan Hvor der står reglerne. en lille Discord chat som siger rules eller regler, fordi så kan du skrive hvad reglerne af serveren er derinde på Discord, og så hvis du vil selvfølgelig. Han det er bare ved, lidt han ved måske nemmere ikke, at hvordan man gør. Han er inde. Okay, cool. Hej Alfred, jeg ved ikke hvorfor vi ikke kan høre dig. Nej. Ej, Alfred. Hej. Hvem er du er? Hallo. Hey. Okay, nice. Jamen, Nå, men vi er lige gået i gang. Vi er lige fået kommet ned og
fået noget... Server IP'en er inde i general chatten. Nå, men han er inde, Han er dude. faktisk. Nå, Han han er er allerede i inde? gang med Nå, ja, det at glemte hugge jeg. de første træ. Okay, Og en går ned i kælderen. Okay. Jamen, det er også det, det handler om. Ja. Vi skal, altså, skal vi lave en base her, tænker jeg, eller hvad? Eller skal vi bevæge os? Skal vi Nej, ikke, nej. Altså, Nej, Lav en base et eller andet cool sted. Dreng. vi skal lidt væk herfra, tror jeg. hvad sagde du, Alfred? Ja, jeg tænker måske ikke lige her. Nej, okay. Hvad er det? Alfred, er du god til Minecraft? Ja, okay. Der er sygt. Hvad er det her for noget? Det er jo, der er sådan der er et orange og grønt ore hernede. Altså sådan en metal. Nå, Nå, det jeg er kan godt se. cover, Det er jo, det er cover. Det er cover. Vi kan bruge det i det næste update, fordi så kan vi lave cover rustning. Er det godt? Altså, det er bedre end læder, men det er værre end jern. Kan man bruge det, Det er også til bedre end guld. Kan man bruge det til sådan redstone eller sådan noget? Guld, tror jeg. Ellers er det lige så godt som guld, men det ødelægger bare ikke. Det kan man godt, ja. Men så skal man virkelig være sådan god til redstone. Okay. Så jeg tænker, planen er, at vi skal immigrere mod varmere lande. Ja. Vi Der er gider en ikke det her grotte. is her. Der er en grotte her. Jeg har fundet noget jern nu. Grotte kan være meget godt. Og Jeg lapis. ved, hvad man laver. Come on. Lapis lazulis. Nej. Oh shit. Yay! Dude, gravede du lige den under mig? Det var sgu da Ja, livsfarligt. jeg kan ikke lige se, hvad du står for noget. Men har du fået jern eller kår? Fordi Jamen, jeg har ikke set Prøv, vi er ved at være achievement. cursed, dude. Lad os lige slagte dem her. Øj, der kommer. Oh shit. Oh, creeper. Den tager jeg lige. Oh shit. Den springer. Vælg lidt. Så, hvad er sådan de generelle regler af serveren? Altså, lige nu, der handler bare, vi er 4 gutter, handler det der bare om ikke at gerne dø. vil have det sjovt. Så skal vi ikke dræbe hinanden, og vi skal samarbejde om at, I don't know, hvad gør man i Minecraft? Overlever. Det er Ja. seje ting. Er det kedeligt for jer, hvis jeg speedrunner og sådan slår enderdragen? Ja, selvfølgelig er det det. Ja. Okay. Vi kan gøre det sammen. Altså Ja. speedrunner på hvilken? Altså sådan, du vil bare... er du så hurtig til det? Eller hvad? Ja, normalt er jeg. Okay. Men det kommer an på, hvor mange vi er på servere. Fordi der er ressourcer rimelig vigtige at have, før at vi gør noget som helst. Noget stort, hvis I ved, hvad jeg mener. Så. Altså, ja, okay. Jeg føler, vi har brug for lidt mad. Ja. Ja, for jern. Endelig. Ej, Okay, så der er ikke noget achievement. undskyld. Minecraft. Minecraft. Jeg synes, det bliver lidt farligt hernede. Ja, jeg tror, jeg går op nu, fordi ellers så dør jeg. Definitely. Hvor fanden er op? Det her. Heroppe for det der, hvor der er lys. Vil du med op, Alfred? Ja, nice. Okay. Okay, deroppe. Jeg kan godt se det. Fik vi? Nej, vi fik ikke engang det her jern, det tager jeg altså lige med. Nej, jeg har ikke noget mad for helvede. Pis. Nej. Men Der er heller ikke meget i det her landskab. Kører her du, lige. kører du sådan solo, eller hvad, David? Du vil ikke... Altså, lige nu, så føler jeg, at jeg sådan bare samler ressourcer til os lige nu. Okay, nice. Det. Oh. Jeg har kun 4 jern. Altså, hvordan skal jeg nå at få diamanter inden for den første fucking time? Vi har lavet et væddemål med... Eller vi har ikke væddet noget godt nok, men... Vi har, Altså, vi har bare lavet sådan et en udfordring lille challenge. til... Jeg mener, han kan finde diamanter inden første time, men han skal spille om en halv time med en anden gut, så det bliver en halv time. Ja, desværre. Og nu bliver det nat, så det er også sådan lidt, vi kan ikke lige emigrere et sted hen om natten, kan vi? Okay, bare jeg kan få noget mad fra de der zombies, der spawner rundt omkring. Bare jeg kan få noget mad fra dem, så er det helt fint. Guys, hvis du kommer Bare- op... Hvis du kommer... Drenge, kan I sige til mig, hvornår det er nat? Altså ikke hvornår det er ved at blive nat, men hvornår det er nat. Ja. Så månen er oppe, solen er væk. Ja, så Okay, det er nat nu, men, Så er men det nat. vi begynder at gå lidt væk. Ved du godt, hvordan man bruger koordinater? Ja, Okay. ja. Nej, skal vi så ikke bare begynde at gå den her vej? Så kan du komme med, eller vil du gerne med nu? Ja,
Mig? Ja. Nå. Så kan du komme op, så går vi den vej. Altså, det er jo egentlig et ret fedt sted at være ved det her is noget. Altså Der er bare ikke nogen dyr. Nej, okay. Nej, Vi har brug for mad. Alle sammen. ja, det er rigtigt. Vil du med, David? Så David, vi må immigrere. David, han er en lone wolf. For nu. Det er bare, jeg er bare i gang med at samle resources til, så vi kan få noget rustning og sådan noget snart. Men vil du med nu, eller så går vi? Altså, Nej, I kan bare gå hen, hvor I vil, fordi jeg kommer til at være hernede i den her mineshaft i noget tid, fordi at, ja. Oh shit, der er en enderman. Hvordan er det med dem? Hold bare med at kigge i øjnene. Okay. Altså, du kan godt Kan du- kigge på dem, bare ikke i øjnene, fordi så bliver de sure på dig. Og vil dræbe dig, og alt muligt. Der var et eller andet skelet et eller andet sted. Måske skal vi bare finde noget vand, og så bare sejle lidt ud. Altså... Godt bruge isen, det er lidt hurtigere. Åh ja, det er Der er rigtigt. en krepper. Der er en krep. Lad os bare gøre det. Ja, så Løber man hurtigere på isen? Er der mad? Ja, men meget hurtigere end vand. Yay! Wow, prøv at se. Golden apple. Nå ja, altså en båd ude på, det er rigtigt. Et gyldent Holy æble. shit. Damn. Okay, det gør vi. Okay, det Jeg gør laver lige en båd, og jeg kan lave to. Jeg spiser det her gyldne Jeg sætter æble. mig op her, er det okay? Nej. Kan jeg ikke? Sådan der, nice. Drenge, jeg har ikke noget mad. Skal jeg bare spise det her gyldne æble? Det må du selv om, du. Det kan vel blive nødvendigt. Ja, fair nok. Altså, vi kan bare lave et... Jeg spiser det bare, fordi... Okay. Holy shit, drift. Hey, må vi lige tage det her? Kan vi ikke lige tage det der... Sådan der, nice. Det tror jeg. Altså Kommer vi til David, at vi finde er overalt, sådan tror jeg. rimelig hurtigt på vej frem på grund af det her is. Både. Det er faktisk ret sjovt, det her. Jeg kan se jer bevæge. På den der... Sådan en her skal vi have i baghaven, sådan en racerbane, sådan her. Så skal vi lave sådan en løb. Se om der kommer først. Nå ja, vi kunne jo lave en racerbane. Det kunne være vildt coolere, faktisk. At lave sådan en racerbane. Så ved vi, at spawn der er racerbane. Vi skal bare dræbe os selv og lave race. Ja. Det er faktisk, det er lidt... Men det ser ikke ud som om vi sådan kommer Ekstremt væk hurtigt. fra det her biome. Nej, men på et eller andet tidspunkt må vi jo... Hvor Hvor mindre det fuck er sådan min kører i ring. ting? Skal jeg herop? Hvad er det der sådan, de der planter, der sådan lyser? Den der var lys i. Der var mine ting. Okay, nu er vi på Nice. havet, det er nice. Det åbne hav. Hvad er det du gør, der bliver svimmel af? Oh shit. Nu er jeg ude i rigtig vand. Og så kan jeg ikke komme op. Er vi ikke tilbage nu nærmest? Jeg tror vi er tilbage, hvor vi startede. Det kan godt være. Jeg tror vi kørte i ring, boys. Hvordan kommer man ud af sin båd? Det gør man ikke. Gabe? Bliver den hele... Tog shift. Ja. Shift? Tog shift. Tak. Der er Stop på isen igen. Nej, båden røg ned på bunden af havet. Bare lav en ny. Godt, det er så nemt at lave en båd, det er sgu ikke i virkeligheden. Nå, der var du. Okay, lad os sejle den her vej så. Hvilken vej har I sejlet? Hvad var det for en vej, vi skal nu, Alfred? Er det derovre, ikke også? Godt være. Altså, vi skal selv ikke møde nogen... Altså, vi Det skal er den have her vej, noget. som vi har ikke kørt den her vej. Nej, okay. Den her vej, vi ikke har kørt. Noget sand. Ørken, nice. Eller nej, okay, ikke ørken. Vi kan lige over. Ørken med is på. Hvad fanden sker der? Ja, det er lidt. Yes, en zombie. Giv mig dit kød. Det er lidt- Tungsten låter ikke. Det er lidt nøjere, når chunken ikke lå der. Ja. Oh shit. Johnston. Hvem fanden er han? Ind i en væg. Okay, det er åbne hav. Ej, det er scary, hvad nu siger. Røver ud over kanten. Det er ikke det. Det åbne hav, og så sejler du lige ind på land. Fedt. Okay, her er der nogle pumpkins. Det kan vi spise, kan vi ikke? Vi kan lave sådan noget brød ud Du af kan det. ikke rigtig spise det, men du kan lave pumpkin pie, hvis du har shears. Så kan du bruge vores shears pumpkins.
Og så kan du lave pumpkin pie. Altså en saks? Ja. Og hvad? Okay. Så kan du også få Jackson spille. Der er så meget, man skal vide, man. Det er helt vildt. Så skal man bruge den ting for at bygge den ting, og så ved man ikke, at man også kan få en tredje ting til at få den anden ting. Ja, det er kun is. Hvor langt skal vi gøre, for at vi får en normal bare? Hold da helt kæft. Vi kan bare, når vi kommer væk, så kan vi bare sætte spawnen til det nye sted. Fuld jern, by the way, drenge. Så Har du fuld jern? Hvad siger du? ja, jeg er fuld jern. Må jeg komme med her? Sådan. Eller hvad? Eller... Er vi Okay, vent, jeg finder lige nogle diamanter hurtigt, og så... skal jeg tage guld allerede? Ja, altså det tænker jeg vil være en god idé. Okay. Det er en god idé til natter. Guld. Hvad skal man bruge guld til i nether? Hvad? Du kan trade, og så kan du meget nemmere få ender på i stedet for at dræbe en hel masse af dem. Ah. Ja, man skal have sådan nogle enderpearls til at kunne... Ja, slå enderdragen. Ace. Oh my god. Vildt. Altså, jeg ved ikke, om jeg kan... Nu er jeg godt nok sulten. Nu bliver jeg nødt til at bygge en rift. God, gris. Den... By the way, kun I kan også én lige teleportere mig til jer lige hurtigt, sådan så jeg ikke skal sådan rykke 10.000 blocks i stedet. Vi kan også vente til vi faktisk har fundet et sted, der man kan overleve. Så lige nu, Ja, der er vi- altså ikke nu selvfølgelig, men når jeg har fundet et sted. Tom, så lå der ikke. Det er ikke, den her server er ikke bygget til, at vi skal travel så hurtigt. Nej, Tom, så... den er ikke bygget til hunter-gatherers. Ja, Tom. Kan lige lave det lidt hurtigere? Så kan vi bare sige, den der finder sådan et bedre område først, tilbage vi hen til. Mhm. Okay. Oh shit. Oh, sorry. Nu er du under isen. Nej. Kan du godt komme op? Ja. Okay, nice. Altså, vi er stadig på vej afsted. Med båd. Det var ikke rigtig meningen, I skulle teleportere mig lige nu, men okay. Nå, okay, beklager. Hold op. Det er helt fint, bare rolig. Men kom lige tilbage til mig, fordi jeg er lidt lonely lige nu, hvis I ikke vidste det. Nå. Hallo! Men vi har ikke fundet et sted endnu, så... Nej, men altså, kom tilbage! Vent lige. Vent lige, vi har fundet et nyt biome her. Nej, det er stadigvæk vinterbiome. Come on. Så. Jeg er oppe i kløften her. Nej! Sorry. Sådan der. Okay. Okay, du ser ret cool ud i forhold til os. Du har det der jeg armor. ved det. Jeg er mega cool. Du skal ikke teleportere mig nu, okay? Nej, Fordi nu stopper det. Jeg samler ikke engang det der op, bro! Okay, hold da. Jeg skal lige herover. Der. Jeg skal lige have noget af det her. Lige hurtigt her. Hurtigt. Bum. Vi skal virkelig finde nogle dyr snart. Jeg tror, måske vi er nødt til at fiske. Det tager lidt lang tid. Det skal til. Lava. En isbejl. Time to fish! Powder snow. Hold dig væk, powder snow. Sådan der. Cool. Yes, Godt, fuld jern, Oscar. basically. Det har du dumme is. Jeg synker i det. Hvis I ser en stor grotte... måske skulle jeg herned, ja. Er det tit, Ja, man finder jeg de skal der... helt herned. Er det tit, man finder de der store grotter? Det er ikke alt for tit, men de er ikke sådan svære at finde. Okay. Hvis man bare, Endelig. udforsker rigtig langt og meget. Og hurtigt. Nå, du ved, jeg løber tør. Jeg skal rigtig have en bucket. Kan man spise svampe, som de er? Nej, det kan man Man laver ikke. dem til suppe. Jeg er sådan... Jeg har fundet havet! Yes, jeg har fundet spruce! Jeg har fundet et andet biome. Okay, cool. Sådan. Gudskelov. Hvordan tilbringer jeg? Kan jeg gøre det, Olli? mørke træer. damn. Nej, ikke hvis du ikke har operator, så kan Nej, du. der er sådan noget... Jeg er ved at dø i isen. Nej. Bare min det hurtigt.
Du skal mine det, og så... ja. Jeg... Okay. Du skal ikke admin abuse! Ej, sorry, men det var... Admin abuser! Jeg er ved at dø lige nu, okay? Så lad lige være med. Fuck mig op. Okay, fint. Kom med mig lige hurtigt. Jeg har fundet en Oliver. normal biome. Okay, Kom vi med vil mig. gerne hen til ham nu. Vi vil gerne hen til Alfred. Okay. Før jeg... Men please ikke teleportere mig nu, fordi at jeg er lige i gang med at smelte noget jern og sådan noget. Ja, men jeg skal nok lade være med at bruge det mere nu, mindre jeg Har du blocks? Gris! bliver... Dø. Okay, godt så. Good job. Olli, kan du TP mig hen til Alfa? Okay, lad os give koordinaterne i stedet for. Kan vi Ja, gøre det? jeg føler, at vi skal lade være med sådan admin abuse for meget. Ja, det bliver en prøve dårlig sådan- vane. Okay, der, jamen jeg kan se ja. en blå prik og en lille prik. Jeg tror, det må være. Jeg er den lille A-prik. Hvor er Og du er det, tæt du på for at Alfred. se en prik? Ja. Der er sådan under dit level, så er sådan en lille bar, hvor hvis du kigger det rigtige sted hen, så kan du se dine teammates. Nej, vi skal ikke derover. Der er mere sne. Jeg skal ikke derover. Det hedder en locator bare. Olli, det kan godt, vi ikke er 25. Det er kaos nok. Det skal gå 25 minutter. Kan jeg ikke lige få noget af det der jern, fordi... you know. Jo, du kan få resten af det, jeg har, fordi jeg skal ikke bruge det Jeg lige. har fundet en stenbiome. Stenbiome. Der er bare rigtig Bruh. meget sten. Et stenbar. Har I lige droppet alt det der jern herned? Hvad? Nej. Jeg har meget... Fik du det der jern, jeg lige droppede til dig, eller hvad? Eller? Nej. Jeg får koge. Okay, Så det må... så finder jeg det lige hurtigt. Jeg synes ikke, der er mange dyr. Oh fuck. No way, dude. Kunne du lige sådan TP mig? Kunne du lige admin abuse en sidste gang lige hurtigt, fordi at, Oh my. det der var, det var sådan, Det var Ja. sidste gang. oh fuck. Ja, det var sidste gang, Det det er der aldrig igen. nogensinde kommer til at ske. det sker aldrig igen. Nej, det skete slet ikke lige næsten igen. Ko en ko. En rev, dræber den mig, hvis jeg slår på den. Nej. Den løber Det bare. kan godt, når det Ja. godt, at den prøver at nakke mig. Jeg har ikke ret mange liv. Fair nok, fair nok. Hold up, jeg skal lige Okay, se. Der var jernet der. Lad os alle sammen lige komme hen til Alfred. Du er hen i det der biome, ikke også, Alfred? Ja, der er en masse træ, og så er der også... Jeg er i gang med at mine noget mere jern. Okay, cool. Nu Altså, var de fandt lige. jeg har en drøm om at lave en meget civiliseret civilisation med masser af maskiner og sådan noget. Så det er sådan det, jeg gerne vil. Jeg ved ikke, hvad I andre... Om vi bygger en kæmpe stor base, eller hvad? Hvad tænker I sådan... Så jeg har planer. Okay. Nogle planer. Nogle Så Okay, hvad vil det sige? Planer. det er lidt en hemmelighed lige nu. Det er min ven. en hemmelighedsplan, en konspiration, en sammensvævning. Det lyder som om, du planlægger et eller andet. Ja. Gud, jamen, hvis vi alle sammen sover, så kan vi Kan du Gennem- sende kan man- koordinaterne til det der biome, du er i nu? Eller tage et billede af det eller sådan noget? jeg tror snart, jeg er henne. Fordi Jeg er i hvert fald i samme biome, tror jeg. i det der, hvad hedder det, normale biome? Men der er masser af sådan fyrtræer. Shit. Jeg Men er er i- birds? jeg er i oak. Jeg er i oak. Ja, men det Ja. Okay, lad os komme hen til... Hvad? Her. Hvad? Jeg har fundet en legendarisk grotte, vil jeg sige. Hvem Vi skal den her vej. Hvem Kom er med det, mig. der er lilla? Det er rent faktisk ikke mig, der er lille. Altså, jeg kan ikke løbe mere i hvert fald. Okay, jeg finder noget mad. Lige hurtigt. Jeg er heller ikke. Jeg er Holy kun- shit. Ih! Der er en enderman her. Jeg dræber den lige. Jern. Come here, man. I want your ball. Come here, Amir. I want your balls. Okay. Jamen dog. Altså nu er det Giv mig faktisk your mad. pearls. Det skal være legendarisk. Hvor fuck blev den af? Kom her, enderman. Nej, den er sur. Kom nu her. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke sprinte. Sprinte. Kom så. Løbetid. Enderman. Nej, ikke det der sne der. For sat. Jeg har Der er så fundet mange flere ting, der kan meget, dræbe en meget nu. stort. Godt biome her. Der er rigtig mange ting, der kan dræbe en. Nej, det kan jeg ikke lide det der. Nej. Lige nu er jeg langsom skid, fordi jeg er så sulten, jeg kan ikke løbe. Ja. Jeg håber, Nej. jeg kommer til det her Ah, biome.
Men jeg holder, jeg kan rigtig bruge det her til at buggy clutch. Hvad kan jeg vise det? Ja, det kan jeg godt. Jeg skal bare virkelig time det. Hold det helt kæft. Gratis seng. 3 uld. Gratis ting. Ja, okay, jeg tror, jeg er på vej derhen nu. Et mere stykke uld. Nu har jeg 4 uld. Okay. En ko. Nej, bare dig, baby. Oh, baby. Nej. Hvis man står det samme sted. Hvis I får nogle, hvis I har nogle spruce saplings, så giv dem lige til mig, fordi jeg vil gerne bygge med det. Jeg kan sådan rimelig godt lide at bygge. I birk. Jeg har fundet det. Nice. Okay, så er det biome, vi ligesom lige sætter lidt ned i nu? Og vi skal lige sådan finde hinanden, og så vælge et Nej. sted, Nej. Det er ikke et dejligt biome, okay? Det er sådan det værste biome, de hvide træer. Det er det værste lort, der er på kloden, okay? Hvad, altså almindelig, normal skov? En normal skov er okay, men ikke birch. Ikke det der. Jo, birch. Det er birch, som alle hader, og alle burde have. Var det ikke lige det, du sagde, du gerne vil have? Nej, Du vil gerne det bygge? er spruce, jeg gerne vil have, ikke birch. Spruce er, synes jeg også er det bedste træ. Okay. Det gør næsten alle. For at være fair. Kom her, kylling. Jeg skal dræbe dig. Du skal ikke prøve at løbe fra mig. Ikke dig. Sne! Kom væk derfra. Hey, nu slog mig. Okay, vent lige lidt. Hvis I gerne vil have noget mad, så gå over imod mig. Jeg har lidt med. Kan du ikke gå over imod os i det der biome? Jamen, jeg ved ikke, hvor I er. Bare gå efter min prik. Er du den blå prik, går jeg ud fra? Og så bare tage en båd ud på det der... Altså, vi er... Er der nogen, der har nogle spruce saplings? Nej, hold da væk. Nej, jeg har fundet det. Dreng, er der nogen, der har nogle spruce saplings? Altså spruce, er det bare almindeligt træ? Nej, det er det der mørkere noget. Nå, men det Som er vi jeg var i. har Det der snebiomes træ. Ja, der har jeg 5 af dem. Okay, dem vil jeg virkelig gerne have nogle af. Holy serverlag, egentlig. Goddamn. Altså, hvis du har noget mad, så kunne jeg virkelig godt bruge det, fordi jeg er ved at dø. Ja, I know. Jeg er i gang med sådan at lave noget mad rent faktisk. Holy shit. By the way, jeg går lige så snart jeg har fået nogle diamanter, okay? Sorry. Ja, det er fair. Det var fordi, jeg havde lovet lovet mine venner, vi med skulle spille i dag. en time. En time, du kan stadig nå det. Ja, I know. Altså, så sjældent er de vel heller ikke diamonds, vel? Nej. Overhovedet ikke. Plejer du... Hvorfor finder jeg land? Hvad har du fundet? Okay, jeg går imod dig. Jeg har fundet et sunket skib. Mm. Oh, shit. Gratis. Hvis den har nogle Emeralder. armor trims. Har den nogle armor trims, by the way? Det ved jeg ikke. Jeg kigger igennem kisterne lige nu. Wow. Nå, Det var også. Nej. Ved du, hvor du var? Skal jeg tippe dig hen? Nej. Pis også. Pis. Nå, jeg giver dig nogle ting, det er helt fint. Bare teleporter ham herover til mig. Nu er jeg her, altså sådan, det der biome der lige dernede. Jeg tænker... jeg har været her. Okay, Jeg kan må jeg bare få ned bare af en her. mad eller sådan noget? Her. Okay. Må jeg få... Okay, Jeg prøver at se, om jeg kan komme tilbage Giv mig til lige der, hvor jeg en af var. dem. nice. Men giv mig Jeg kan lige... ikke love Nej, mine lige ting. mig. Jeg kan ikke love mine ting til at være der. Men jeg ved i hvert fald, hvor den er. Hvor det er henne. Så nu kan jeg kun se blå og lilla i A. Hvem er det, der er 2 på samme sted? Vi er 3 på samme sted. Hvorfor kan jeg ikke... Bruh. Okay. Jeg er bare lidt shit. Why do I get touch? Der er nat igen. Det går jeg bare Det ikke. bliver hele tiden nat. Til... Der er lava herovre, faktisk. Jeg laver lige en netherportal, okay?
Men har du en Ui. diamond axe? Mig? Ja. Det behøver man ikke at have. Du kan bare gøre strategien. Hvad hedder det nu? Der. Drowned. Nå. Jeg skal bare bruge noget tid på det her. Desværre. Trying. En båd. Traveler. Kan du lave en netherportal allerede der? Hvordan er det muligt? Holy shit. Strategi. Det kommer til at tage rigtig lang tid, desværre. Men vi kan godt. I har virkelig grindet deres spil, drenge. Det er godt, vi har jer med. Ja. Ellers så var vi på udebane. Ej, jeg kan ikke godt finde jer, jeg synes det er utroligt så langt væk, vi er fra hinanden. Tror jeg. Det er fordi, vi brugte... Endelig. Det er på grund af, at vi brugte båden nok. Ja. Gik hurtigt. Hot stuff. Er I nedenunder jorden, eller er det... Nå, Nej, jeg er ovenpå. Jeg prøver bare at finde... Hvordan er det nu? Der skal være bam, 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 bam. Det var umuligt. Du skal være... Nej, det skal du ikke. Chancen er lidt med lov til. Men jeg kan ikke huske, hvordan man gør det. Nej. Vent lige lidt, 2 sekunder. Jo, jeg kan. Der. Please. Det er ikke sådan. Er det sådan? Det er ikke sådan, vel? Nej, det var ikke sådan. Oh shit. Hvorfor gør den det nu? Hvorfor gør den det så nu? Fuck det. Jeg håber, der er nok lava til det. ellers så finder vi noget hernede under jorden. Ja. Ellers så gør vi bare det. Jeg kigger bare ned i vandet og prøver at se, om jeg kan finde endnu en shipwreck. Jeg kan være nemt for diamanter, hvis jeg finder treasure chest. Nå ja. Altså, Jeg hvor finder mange meget. diamanter er det, vi skal... Kan I lige lave en gameplan for os? Vi skal have diamanter, og hvad så? Så skal vi... Hvad skal vi bruge det til overhovedet? Hvis vi har en portal alligevel. Så er det jo lige meget med diamanter. er det ikke? Nej, diamanter, det har vi da brug for, hvis det er, vi gerne vil have... Hvis vi gerne vil have netherite, så har vi også brug for diamanter. Hvis man tænker fremad, så har vi brug for diamanter. Okay. Ej, netherite, det har vi aldrig prøvet at have. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er et nyt metal eller sådan noget. Er det ikke? Ikke rigtigt, det er ikke rigtig nyt, men altså, ja, det er det bedste i spillet. Det er bedre end Men det, det, man... ja, det er meget bedre end diamanter. Oh shit. Er det meget bedre? Du har brug for, Det er meget, meget, meget bedre. Holy shit. ja, Oh shit. Au. men det er også ret Man. svært at finde. Du skal bare... Den bedste strategi er enten at bruge senge, fordi sengen eksploderer i nether, så det er nemmest at eksplodere, fordi netherite eksploderer ikke. Så kan du bare mine sådan. Det er lidt nemt, det er nok den nemmeste måde. Hvad, du skal have en masse får, du dræber hele tiden for at lave senge, og så... Du kan også godt... Ja, du kan også godt... Nej, men der er en specifik måde, som er sådan, den bedste måde at få netherite på. Altså sådan at finde det Men på. forklar mig lige, hvordan man får netherite igen. Du skal bare gå ind i nether, og så mine, indtil du finder et eller andet. Okay. Det lyder kedeligt. Ja, det er meget, meget, meget kedeligt. Men det er så meget det værd. Det er sindssygt meget det værd. Og så når Jeg man... fandt der... Så hvad siger du? Man kan bruge får, som eksploderer? Er der nogen, der har en flinten stil? Eller nej? Jeg har ikke. Au. Nej, ikke lige nu. Au. Jeg er død. Oh my god, et halvt hjerte. Kom ned i kælderen her. Kom. Jeg fandt Elder Guardians. Det kan jeg decideret ikke lige nu. Som vi er. Nej. Hvor er den? Ej, det er så svært at ramme. Jeg har kun en amethyst shield. Lækker. Tag alt det amethyst. Jeg har ikke rigtig en pickaxe på mig. Pis. Jeg kan se den. Den er næsten lige præcis under vandet. Jeg mider den med mine hænder. Us. Ja, mine hænder er stærke nok. Nej, det er det ikke helt. Op. Altså, jeg vil være tæt på blå. Okay, lag 12, guys. Let's go. Lag 12. Nu finder jeg nogle diamonds til os. Okay.
God En idé. hvad? Og det der med for mig. Jeg har fundet en... Nej, nu jeg dør tror, jeg fandme til sne. Det er en undervand. Jeg tror, jeg har fundet en undervands rune portal. Nej, det er ikke en undervands rune portal. Hvad er det der? Nej, nej. Op. Der er en drowned. Kan der ned og kigge, hvad det der er? Der er et eller andet under vandet her. Nu har jeg først fundet... En Ja. kiste! Hvorfor ikke? Så, Hvad kan det her? Giv mig noget luft. Mange tak for luft. synker ned i jorden. Au. Kawit. Vending. Sure, hvorfor ikke? Jeg er væk herfra nu. Okay, dreng, jeg har lavet en nether portal, så Okay, cool. ja. Svøm op! Det tog alt for lang tid. Jeg har fundet Men, en fiskestang, så nu kan vi faktisk fiske. Ja. Jeg har fundet en God mending idé. fiskestang. Altså, jeg skal lige bruge noget... Hvor fandt du den her? Mending fiskestang. Hvor fandt du fiskestangen? Jeg fandt en mending fiskestang. Nede i et skib, eller hvad? Au! Ikke rigtig skibet. Det var nede i sådan en slags ting. En hel masse af de der... Underwater til... Der var en vej ind i Amethyst Shield. Jeg er inde i den. I den der gigantiske Amethyst. Giv mig! Hvad? Giv mig. Prøv lige vent, forklar lige, hvad sker der lige for dig? Du sagde, du var inde i... Nej, du har taget noget gravel fra mig. Hvad sagde du, Alfred? Jeg er inde i en Amethyst Shield. Inde i en geode, hvordan kan man være det? Hvad er inde i den? What? Der er så Det er meget... nogle kæmpe geodes. Ja. Hvad er geodes? Jeg ved slet ikke, hvad Så det der, er. hvor du kan finde Amethyst. Ametyst. Jeg har ikke været herinde i alt Jeg for længe. forstår ikke, hvad I snakker om. Okay, et sted, man kan finde en ametyst. Ja. Okay. Jeg har fundet kover. Jeg bruger Kobber. kover, så kan jeg lave et spejlglas. Okay. Og det ved vi heller ikke hvad er, så vi er virkelig fucked, mig og Vi har ingen idé om, hvad noget af det, I siger, betyder. Mange opdateringer er misset. Vi spillede Det jo er nok ikke, fra, hvor langt mange år er det siden? Det er sådan 5 år, 6 år. Okay, Meget jeg går meget. ind i The Nether. The Nether. Vil du allerede i nether? The Nether. Du har ikke fundet dine diamonds endnu, dude. Nå jo. Med en hat. Slut op. Jeg har en hat. Her. Bliv der, okay? Bliv der, bliv ved portalen, okay? Ellers så bare gem koordinaterne, fordi så kan jeg altid tage dig Jeg hen. har fundet endnu et shipwreck. Det er ikke den samme, fordi den har venner på siden. Okay. Er det en stor en? Nej, den er halvvejs ødelagt. Den er halv ødelagt, den her. Øvers. Jeg håber. Du fandt dem. Hvordan Jeg fandt, kommer ud. hvordan fandt du diamonds? Jeg fandt dem i et shipwreck. Jeg Nå, fandt en diamant. okay. Ah, I er way superior til det spil. End os. jeg fandt en diamant herinde. Jeg står bare her og venter. Hvem har Jeg lavet ved ikke, hvad snev? Ej, jeg du skal kom give ned i mig i gang minen til mig. Slasoli. Jeg har noget, jeg har ressourcer til dig. Op. Jeg ved ikke, hvilken farve du er lige. Altså, jeg tror måske jeg er blå, men hvis du går hen til lavapølen, hen der hvor han har lavet en portal, så er der lige ved siden af den, så er der en gang ned til mig. Jeg har fået den første diamant. Okay, nu skal jeg væk herfra. Ved du hvor den er? Ja, jeg står ved lavapølen, men Okay. jeg skulle ikke lige... Så bare gå. Hvis du står og kigger på lavapølen, Jeg står ved havet nu og kigger på lavapølen. så lige ved siden af den, lige til højre for den, Pounds off your last purchase. så er der en gang ned. That's 200 pounds off for a family of 4. Jeg har fundet endnu et shipwreck. Gå du ned. Du er en shipwreck maskine. Holy shit. Lige præcis. Jeg har fundet 3. Det er fordi jeg døde med den første, så skal jeg lige få 2 mere, fordi det er 1 for 2. Det er Ja. 1 2 del. Det er en grotte, du har gravet over det. Altså det er Hvad er det det, er en lang gang ned til bunden. En anden del, mener du? Kan du... Okay, jeg er langt. Jeg har godt fundet en naturlig grotte. Jeg kan ikke Ej, nu kommer jeg op til dig, finde okay? den igen. Lasse feathers, papir. Men det kommer til at tage lidt tid. Nej, ud. Det er vidt lige ved siden af. Altså nærmest oven i den. Det er sådan 3-4 blokke væk fra den. Nå, okay. Kan du se mig? Okay, yes, jeg har fundet en grotte. Kan du se mit name tag nede i jorden?
En god grotte specifikt, Ja, nu som kan jeg. en meget god Du er grotte der, du er der. specifikt. Der, ja. Nu skal jeg bare få mine diamanter. Hvad for en dør? Vi skal bare lige finde en masse diamonds, og så er vi good. Er det ikke det, vi siger? Ja, det skal man bare lige. Jeg ved ikke, om det er sådan noget, man bare lige gør. Det, Not Skal to vi starte med brag, noget jern, but eller? that's kind of the thing for me. Det er det, jeg har gjort, så. Jeg fandt den. Okay, by the way, drenge, når jeg har fået diamanter, så kommer jeg til at spille med en af mine andre venner i sådan, det ved jeg ikke, måske en halv time til en time. okay. Jeg har sluttet, når klokken bliver helt. Ja, men vi skal bare lige, nå Hvorfor? så meget vi kan, fordi det kunne være fedt at begynde at også bygge noget base, kunne det ikke? Men jeg har bare ikke lyst til at gøre det sådan et. Skal jeg få alt det jern, jeg kan, dreng? Hvordan vil du gøre det? Så altså, Nej, bare så hugger skal jeg alt, bare hvad han få ser. alt det jern, jeg kan finde. Altså, Ja, tag det med, altså. Er det ikke altid hvor er godt du at have? henne lige nu? Jeg er nede i en stor grotte. Nej. Eller Nej, en, det bliver en den er ikke grebet. så stor, men altså, den er virkelig god i hvert fald. Han har en fiskestang. Jeg bliver angrebet af en drum med en fiskestang. Åh nej. Åh nej. Klarer du En ved det? en. Okay, jeg finder helt klart nogle diamanter hernede. En ved en. Det her er en ved en. Hus. Så. Hus. Du er heldig, jeg ikke har noget. Nej! Jeg har lige fundet Svar. Ancient City, dreng. Dreng, jeg har lige fundet Ancient City. Hvad er det? No way, bro. En agent? Jeg ved ikke, hvad det er, men det er vildt. Det lyder vildt. Nej, bro. Det er den nyeste boss, du kan spawne den nyeste boss, men det gider du nok ikke. Hold op, jeg tager lige screenshot af koordinaterne. Altså, Fuck, hvor kan crazy. du ikke lige skærme det? Jeg vil gerne lige se den. Jo. Er du 2 langt- sekunder. er du- Gigantisk. Er du langt væk fra den der, fra Nether Portal? Ingen gang. Altså, ingen gang. Jeg har den lige sådan her lige nu, fordi at... Holder jeg væk. Prøv lige at se! Han er først. Ancient Var City, det bro. der kiste, og så kommer jeg What væk. the fuck? Der er også her. Ej, prøv lige at gå ind på stream, Ejl. Holy shit. Oh my god. Hvad er det for et Okay, område? vent Der skal vi bygge. Der. Der skal vi Og- bo. Jeg ved ikke, om du gider at bygge derinde. Jeg skal lige Jeg ved tage ikke, om du et gider at bygge screenshot her af Hvorfor koordinaterne. det? Er det Det er Koster kun der 1400 bokser. Nah, bro. Det er lidt crazy. Det er rent faktisk lidt crazy, det her. At hvad? Der spawner den sværeste boss i spillet spawner derinde, hvis det er, du gør for meget lyd. Så jeg ved ikke, om du gider at bygge den bedste. Hvad er det for, Det er for meget lyd. hvad er det for en boss? Den det den er har meget Warden. skarpe, ja, den har meget skarpe ører, og den kan, den går efter dig, hvis du laver lyd. Meget skarpe ører. Er det det, den angriber med, eller hvad? Nej, Jeg tager de her bøger, dreng. Ja, det gør jeg, hvis fordi... Det er mega god hørelse, kan jeg forstå. Den kan den høre kan det dig. er for meget, den gør men rigtig det er meget godt. skade. Den gør rigtig meget skade. Den gør mere skade end fucking enderdragen, okay? Så Ja. Hvordan dræber man den? Er det sådan noget med at skyde noget ind i øret på den, så den ikke kan høre? Nej. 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 Prøv at dræbe den. Man skal bare dræbe den. Altså, helt normalt. Ligesom som om jeg ville dræbe dig, så dræber jeg bare den. Ikke fordi jeg kommer til at dræbe dig, vel, men altså... Alfred, du døde af hvad? Nej, du, Jeg er drowned. Fuck. 3. Hvad fuck er det for lyd? Nej, hvad er det der for en nøjeren lyd? Olli, hørte du det? Yep, Nej, er I derinde? vi er tæt på. det er tror jeg. Det der var sådan et skrig, sådan en heks eller hvad? Ja, det var mig, der lige satte en af de der af. Det var ikke så godt. Sorry. Sensor. First morning! Skal vi lige, hvor skal vi tape dig hen et sted, eller hvad? Hey, endelig nogle diamanter. Over til mig. Fire. Implementerer mig over til jer. Okay, men du kommer ned under jorden, okay? Ja. Hvorfor har jeg det her i mit fucking inventar, bro? Okay. Vi skal lige finde 4 vejen diamanter op. er ikke dårligt. Det er ikke dårligt. Hvor er det henne? Der er en vej op. Jeg tror, den er herinde. Faktisk ikke noget lyd. Jeg sender jer lige koordinaterne ind i general, okay? Det er herover der er vejen op. Oh Nej, my god, bro. kommer du med mig? Hvis du vil op. Okay, her. Okay. Der, general, Der er en grotte. upload a file. Desktop.
Nej, screenshots. Okay, fuck det der. Screenshots. Det her bliver svært at finde. Jeg tror, den er hernede et eller andet sted, så. Er det den der? Nej. Der er en grotte Nej. herinde, guys. Skal jeg lige give dig et eller andet, sådan du kan lave en økse? Eller? Det kan godt være. Ja. Jeg havde lavet 27 jern på mig, men altså... Hvordan havde du det? Fordi de her shipwrecks giver mig så meget. Men, altså før, okay, ja. Før du døde. Ja, havde jeg meget. Jeg tager lige et nyt screenshot, okay, dreng, fordi det Post-drowning. bliver lidt for besværligt, det her, tror jeg. Jeg tror måske, vi finder ind til den samme nu. Den samme nøjeren grotte. Godt være. Ancient City. Ja. Hvor er det henne? Eller jeg ved det ikke, men det kunne godt være. Jeg elsker det sted. Jeg finder så god loot. Det er der, hvor vi kan finde vores anden diamant. Loot. Den anden diamant, hvad mener du? Du kan få nogle rigtig mange gode ting derinde. Du kan også finde guldæbler. Det giver det rigtig godt. Men man må ikke Ja. larme, hvad vil det sige? E-gaps, Altså, man kan må godt få ikke, e-gaps. man, må Okay, der, jeg har sendt jer koordinaterne nu. man må ikke smadre noget, eller hvad? Så hvis man smadrer for meget, så Så Nej, hvis man laver lyd, ikke også? lyd, hvordan, Så laver I der skrig. Så laver den det der skrig. hvad er lyd? Altså sådan, hvis man hopper Men man rundt? kan bruge uld til ikke at lave lyd. For eksempel, hvis jeg går på uld. I kan se her, hvis jeg hopper rundt og går rundt her. Lige nu, så laver den ikke nogen lyd. Men hvis jeg går herud, så laver den... Eller så laver jeg lyd. Hvad er Five det? Du skal også crouch. Hvis du croucher, så laver den mindre liv. Echoes? Hvad står der der? Det der, du får lige nu. Echo shards. Er de gode? Jeg tager de den der, og... Okay, Ja, jeg prøv tager lige også vent. den Guys, vi skal lige hen til ham, okay? Skal vi ikke? Okay. Vi ser lige koordinaterne. Du By the way, jeg vil ikke tage herhen, hvis I ikke er experienced. Jeg siger det bare, fordi at den boss, der er herinde, Jeg har experience. er så fucking skræmmende, bro. Altså, jeg kan ikke slå den ihjel Altså, du har aldrig slået den ihjel, bro. alene. Jeg har prøvet at slå, jeg har prøvet at næsten dræbe den, men så blev jeg også selv. Men jeg har prøvet at dræbe den et par gange. En eller to eller tre gange. Okay. Men- Jeg skulle have sådan 3 af mine venner til overhovedet at dræbe den. Ja. I er fucking kreativ. Nej, jeg sværger, jeg kunne ikke finde ud af, hvordan jeg skulle dræbe den i kreativ. Jeg kendte ikke til commands dengang, så jeg vidste ikke, hvordan man lavede Vi skal den her slash vej kill. for at finde dig ind. Så jeg kan decideret ikke dræbe den i kreativ mode. Ja, og den dør ikke engang, den dør ikke engang af lava eller fall damage. Det kan du ikke, den Nej, dør det kan man ikke. Men er der ikke noget andet farligt derinde end den? Altså, Jo, mobs Altså, der og kan normale mobs. Ja, normale mobs. Zombie og sådan noget. her er Nile, det her vi... Okay, jeg går bare lige ved siden af, så kan være, vi også støder på en diamant. Der er en sådan. Hvad står der Jeg min kan hænder? se, jeg kan få Jeg kan høre nogle argumenter skæve lyde. Combo. halve time. Der gik cirka kun en halv time, så. Oh fuck. Ja, vi kan høre nogle nøjere lyde lige nu. Ja, Jeg tror, vi er ret tæt på. okay, det var sidste warning. Hvis jeg slår en til A, så spawner der en warden. Oh shit. Jeg hørte det lyd igen. Meget godt på. Okay, måske skal vi lade Og være det med at svære, gå derind og det faktisk. sindssyge er, at der kan spawn flere end kun én. Ja, der kan spawne lige så mange, som der decideret kan. Altså, Og hvor store er de? Er de store, eller er de bare... de er fucking ret store, ja. store. De er ret store, ja. Bare være rigtig stille ved sine spawner. Og selv hvis det er en spawner, du stadigvæk pas på, fordi den kan høre dig meget nemt. Jeg tror, den kan høre dig fra sådan... Jeg tror, det var sådan 5 blocks væk. Hvilket er rimelig langt. Jeg tror mere. Var det mere end 5 blocks? Sindssygt, ja. Jeg tror det. Fordi du kan være ret langt væk i Ancient City. Fuck. Er det spawnet? Har vi fundet det, Olli? Den burde have spawnet lige der, bro. Heldig. Vi har fundet et eller andet i hvert fald. Ja, der er nogle... Hvorfor fuck spawnede den ikke?
serverlag fucking reddet mit liv lige der. Jeg svæver. Minus 13. Fuck. Nej, dude. Pas på. Kom op. Det kan jeg ikke. Hvordan fanden? Shit. Tak, dreng. Dude, der kommer en creeper. Shit. Nej. Wow. Oh, En fuck. creeper mere. Er det nu? Lav En ork! blokke, altså op i... Nej. Der er en village tæt på. Dude, vi overlevede det der. Det var tæt på. Der er en village, der er tæt på mig. Der er en village, der er meget tæt på. Hold lige, det er for farligt, fordi vi har ikke noget. Vi har ikke Du har noget ikke armor. Hvad hedder det? Alfred, hvad sagde du har fundet en village? Jeg tror, jeg ved, der er en village tæt på, fordi jeg har lige fundet den. Pas på. Zombie, meget tæt på. Jeg kan høre nogle vilde lyde. Jeg bare hører David, du bare siger nej. Lige på. Altså, er det en villager under, eller en village under jorden, eller hvad? Nej, en village, der er en zombie. Enormt. Okay. Og jeg har fundet en normal villager. Men jeg ved ikke rigtig, hvor villagen er. Altså, er du Det er allerede... ikke en wandering trader. Er du allerede oppe på var du død, eller hvad? Ja, jeg ved. Okay, cool. Ja. Jeg er ikke død endnu. Der er så mange nøjere lyde, at... Buskødt mod mig. Buskødt mod hænder. Us. Det var lidt noget af en... David, hvad foregår der over med dig egentlig? Nej, lad mig koncentrere. Please. Lad mig koncentrere. Jeg kan høre dit lyd. Jeg kommer til at dø herinde. Det gør han nok også. 1v1. Hvad vandt? Går du rundt på uld? Ja. I kan ikke høre, når jeg går rundt på uld. Det ser vildt ud. Kan du ikke lige minde det der, dude? Kan du ikke bare blokke dig lige op af og så skride? Den kommer langsomt. Jeg vil Nej, gerne, der er strays. jeg vil gerne lige se den Mending. Curse der. of Binding, seriøst! Den har fucking mending. Nej. Uld, væk. Nå, okay, det har du allerede. Det skal du bruge. Stray. Prøv at kigge på det der. Han bliver robbed. Nej. Drain. Og så løber du, og så laver du blokke op i luften. Please. Den kan ikke komme Fuck efter er dig, det vel? der for et... Oh my god, du... Dodge weave. Nå, Strongly charge streak. det var epic, indtil det ikke var epic mere. Det var en... Det er ikke den nyeste boss, der er i spillet, men den anden nyeste boss, der er i spillet. Nå, vi har koordinaterne, det er helt fint. Men de ting, Fight me, de bitch. respawner. Jeg taper den. Nej, der er en boss, som er kommet i spillet, men sådan... I told you guys that Okay. when I find the diamonds, I will leave. Okay. Plus, I har koordinaterne, men ikke gå derhen, før I har fucking fuld diamond, okay? Fordi I ved, hvad der sker her nu. Ja. Ja, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke håndtere. Vi ses forhåbentlig snart. Ja, det gør vi. Hey. Jeg har ikke mere... Kan vi ikke bare op på landjorden? Jeg kan ikke klare de her grotter med ting. Jo, jeg skal også op. For stress. Nej. Men jeg mener sygt langsomt, fordi jeg har kun en sten ting. Har du jern? Nej, jeg kan lige lave en guld. Det gør det hurtigt. Jamen, den dør bare instant. Hvorfor er jeg så heldig i dag? Hvad har du fundet? Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Unbreaking. Bit steel. Det føles som et helt andet spil, end dengang vi spillede det, dude. Der er endnu en boss, som I nok ikke har set. Hvad er det for en? Det er en boss, som kan kun dø, hvis det er, du ødelægger den
en blok først. Fordi at den boss, som hvis du kigger på den, så bevæger den sig ikke, men hvis du ikke kigger på den, så kommer den efter. Og så kan du ødelægge sådan en blok, og så kan du dræbe den. Du kan ikke dræbe den uden at ødelægge bossen, nej, blokken. Og det er en meget Og svær... det er, ja, den er ret svær. Men jeg vil ikke sige, at den er sværere end den kommer. Okay. Den er lidt... Så hvad Ender Dragon, den er ikke engang så svær igen faktisk, åbenbart. Ikke rigtigt. Okay. Den er ikke den stærkeste boss længere, det er det, man kan. Men er det ikke også fordi... Men Så fandt ud af, at folk var alt for gode til om, spillet. Er det ikke fordi, Ja. når man har netherite armor, så kan den der drage ikke rigtig gøre noget mod en? Ja, Eller hvad? og den er også bare blevet meget nemmere, når det er de... Som der er mange strategier, du kan bruge. Du kan bruge både... Du kan bruge sengeglitchen på den. Fordi så kan du bare placere sengen ned under enderdragen ned, og så bare eksplodere dem. Der er mange strategier til at dræbe. Nu er vi oppe igen. Sådan. Alright. Jamen, jeg er fyldt med sten. Mit øre går rundt til det her headset. Altså, det kunne bare være fedt at få meget mad, synes jeg lige nu. Det er sådan det, jeg har lyst til. Gud, jeg har kun... Kan vi ikke bare gå op? Vi går bare op på træerne og hopper rundt, dude. Jeg har ikke rigtig nogen træer, jeg har sne og is. Okay, det fungerede ikke så godt for mig. Uler i Spire Church. Nej. Hold væk, Stray. Okay, Der det skal duer. vi- Jeg er ramt. Dude, Kan de på? så du, shit. hvor jeg døde? Ja, jeg sukker på, du døde. Ja. Hvad hedder du? Gio... Ejl? Nej, hvad hedder Top Givo, tror jeg. Jeg hedder... Ja, du? Hvor er du henne? Eller hvor var jeg henne? det var derovre. Kommer også en edderkop, den kan selvfølgelig kravle op i ting. Interessant. Kan det ikke blive dag? Det bliver langsomt dag lige nu. Det er super. Nu er der fucking ild i de træ her. Hvad er det for en rød morgen? Det er sådan en dejlig morgen. Ja. Jeg løber imod den røde morgen. Prøver at komme væk fra snebejren. Er du i snebiome lige nu? Ja. Det er vores respawn point. Nå, jeg kunne da bare tv dig herhen, hvis det er. Ja. Men vi gerne vil finde et nyt sted alligevel. Skal jeg tv dig herhen? Hvad? Ja, det vil jeg nok sige. Gør det, Ja. så vil vi gerne være her, fordi der er det der jeg lille bliver sted, lige ved at der David han kan... Jeg er lige ved at blive skudt ned. 2 sek. Isbjørn. Okay, Hej, så isbjørn. sorry. Okay. Flinten stirrer det sgu meget godt, man kan bare sætte ild i tingene. Jeg synes ikke, altså, hvad er en god måde at få mad? Fordi jeg synes virkelig ikke, det er... Der er ikke mange dyr, vel? Men det, Nej. vi skal have noget i gang med... Og man kan også, du kan også eksplodere en creeper uden overhovedet at komme tæt på den, men fedt at stive. Du right-clicker den bare, Nå, smart. og så eksploderer du den automatisk. Med det samme. Okay. Jeg skal... Yes! Hunden! Angrib hunden! Det er jo ikke engang på min hold. Men tak, hunden. Du dræbte et skelet. Nu har jeg lidt bones. Best friends forever! Er det ikke mere? Vi skal... Jeg vil gerne i gang med at bygge noget hjem. Jeg kan ikke overskue det her. En greedy hund. Jeg er begyndt at sejle lidt væk for at finde noget andet. Dude. Okay, men han har koordinaterne til det her område, det er det grunde. God hund. Kan du ikke lige vente lidt på mig, Olle, fordi
Kan Det er du, så svært at finde kan hinanden. du se, hvor jeg er? Jeg kan se den blå plet, der jeg er på vej hen ned til vandet, og så kører jeg efter dig. Okay, så kommer jeg lige hen til dig igen. Lige nu. Vil du med os, Alfred, lidt ud til et andet biome måske? Ja, det kan godt være. Så bare kom ned og lav en båd hernede ved vandet. Okay. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Kan man godt spise sweet berries? Det tænker jeg. Det lyder godt. Nogle røde nogen. De giver dig bare diarré, men det er fint nok. Hvad? Jeg har ikke Nå, noget imod nå. det. Du må gerne have diarré i min båd. Nå nej, jeg kan jo bare bruge din båd. Jamen, nu Endnu har... 3. Alfred, vil du sætte dig i den her så? Nå, Eller har du en selv? Har jeg ikke en selv endnu. så tag den der så. Okay. Så prøver vi at finde noget andet. Okay, lad os gå. Forhåbentlig the land of the diamonds. Vi går... ja, bare på den Hey. mod sæt. Tæt. Hvor er I henne? Vi er bare gået mod sæt. Kan du se os på Okay. de der dots nede på... Jeg kan godt se jer nu, jeg kan godt se jer nu. Okay, nice. Kan man ikke... hvordan er det, man gør i sådan, at man kan se sig selv udefra? F5, Okay. så kan du skifte ankler. Ja, rigtig vej, nice. Der er et shipwreck der, det er måske den, du har været nede ved. Nej, den har jeg nok ikke. Måske har jeg faktisk, men jeg tror det ikke. Er det dernede, hvor der sådan er zombier og sådan noget? Det er drowns, men ja, der kan godt være nogen. Jeg prøver lige at gå ned her. Det var sgu ikke. Jo, der er noget hernede. Jeg bliver i båden. Jeg er bådtypen. Nej! Så, Oliver, nå. Jeg skulle lige til at sige, er det ikke bedre, vi Dude. don't risk it Alt for the mit biscuit? shit. Okay, alt mit shit er på vej op. Jeg skal bare lige se, om der er mere hernede. Ja, det er på vej op her. Bare ikke lige tage det. Men jeg har faktisk ikke plads til det. Ej, nu dør jeg fandme igen. Det går ikke, det her. Det der luksus, at sådan noget som sten og tunge metalskovle og sådan noget, de bare flyder. Jeg fik en del jern til gengæld, så det var fint nok. Alfred, hvor er det nu? Jeg er lige bag dig. Nå, der. Skal vi ikke fortsætte videre? Jeg vil gerne finde et sted og lige lave et hus og lave en seng og lave en mark og lave noget mad. Bortset fra, Mod fra sæt. snart. Ja, det er den rigtige Den vej. er ikke. Jo. Er du med, eller hvad, Alfred? Ja. Kan du ikke sejle hurtigere ved at sådan at trykke den der nede? Nej, der kommer du ud. Nå, okay. Ej, vent, kan du ikke lige sejle lidt, dude, egentlig? Fordi jeg skal lige have noget vand. Jo, sådan bare sæt dig. Sæt. Sådan der. Sådan. Men det kunne faktisk være ret godt, hvis vi fik en lille ørken. Ørkener har nogle ting, som andre biomer ikke har. Land! Yes. Super. Newfoundland. Den tager vi. Vi skal ikke man kan flyve uden at bruge lightos. Det er normalt.
i Survival. Kan man det? Ja, Hvordan? der kom det nye mob, som du kan ride. Du ved, I ved godt, hvad en gas er, ikke også? Jo. Der er kommet en ny en, hvis du går til Nether, og du går til det der Soul Sand Biome. Der er der en ny en, hvor der er en chance for, at du kan finde en Happy Gas. En Dry Gas. Og så skal du placere den i vand for sådan 10 minutter. Og så kommer der en fuldgroet gas, der smiler. Og den kan du ride med en sadel. Så skal du flyve rundt. Men du kan ikke sådan ride den ud i den rigtige verden. Jo, du kan ride den ud i den rigtige verden, fordi at der er mange, der tror, at på grund af gas ved græder, det er fordi, at de kan få deres babyer i live. Okay. Det kunne være fedt, Og hvis... at gas, der bruger vand, det overlever. Der er grise her, og hvad hedder det... Hvis vi kunne finde sådan et af de der store... Hvad hedder de der inde i de her svampebiome? Der er et svampebiome lige her. De der store... de der store... Mansion? Du burde være en mansion? Ja, præcis. Okay. Jeg ved ikke, om de har buffet den, eller om de ikke har, fordi at den er lidt svær nu. Okay. Bum bum. Bummelum. Ja, det... Okay. Jeg brugte den 15 stykker. Jeg brugte den. Bum. Linde. Det er godt nok ved nogle højt. Svampe. Sådan en ild. Det her. Er planen, skal vi lede videre, eller skal vi settle down, eller? Er det bare life on the road? Vi tager nogle af de her mushroom blocks. Kom nu. Mørkesvuden. Nå. Jeg skal lige lave noget mad her, Hans. Det gør jeg. Og jeg skal også have noget mad i virkeligheden snart. Når den er tæt på. Hvad har du fået det? Skal jeg tænker... Jeg bare tænkte, at jeg er meget tæt på. Der hvor jeg er, så jeg kan sagtens komme tilbage. Jeg ved godt, hvor jeg er. Hvad laver? Jeg tror, jeg er nødt til at smutte. Jeg begynder at få en hovedpine nu. Okay. Skal vi ikke lige gå samme sted hen? Jo, det kan vi da godt. Hvor er du henne af? Siden er Alfred nu. Okay, så er du tæt på mig. Kan du bare gå hen mod mig, hvis du kan finde min dot? Jeg er lige her. Fordi jeg har nogle ovne her, jeg er ved at koge noget shit. Det kommer. Kom også. Så det er bare noget. Alfred, ved du, hvor Olli er? Ja. Og det er der. Nu. De der prikker, de viser sig ikke altid. Det er lidt mærkeligt. Okay, den skal så dø. Okay, det her det er vores første hus. Fordi nu har vi et første hus. Det er ikke særlig pænt, men det er der. Det er en bunker. Ja, det er nu godt, vi hunker det her. Vi har hunker, de her stews.
Discord er måske lidt et dumt sted. Skal vi have en dør i den der væg der? Eller? Altså, jeg tænker ikke, det er særlig permanent hjem, det her, men... Håber jeg ikke, det er i hvert fald. Jo, det her, det er the crib. Du kan se det. Fireplace. Wow. Går nok ud snart. Nej. Bare blive ved med at putte Jo. saplings på, som David han gerne vil have. Nå, jeg tror, jeg skal Har lave du noget kul? møg. Jeg har kold her, tag noget. Jeg smutter, drenge. Ja, jeg smutter også for i dag. Men hyggeligt at møde dig. Hvis du bare holder øje inde på Discord-serveren, Alfred, så skriver vi, når vi spiller igen. Ja. Og så kommer der nok også nogle flere ind næste gang. Okay. Sorry. Ha' det godt, drenge. Ja. Hej. Hey. Men bliver du ikke bare i nærheden, Alfred, af det der sted? Jo. Okay, nice. Men så ses vi en anden dag. Ja. Hey, ha' det godt. Ja. Alright, det var alt. Vi ses.